Det har ikke regnet hele dagen. Lige så snart jeg træder ud af døren og skal derhen, så begynder det at pisse ned. Jeg har bare ikke noget held i mit liv, tror jeg. Jeg bare skal acceptere. Yep, that's me. Jeg løber, så kan det være, jeg ikke bliver våd. Are you dumb, stupid or dumb, huh? Regnen nåede ikke at fange mig, fordi jeg er en ninja. Regnen stoppede lige så snart jeg satte mig ind i bilen. Men det er jo ikke nogen surprise. Som du måske kan se på titlen, så har jeg bestilt iskaffe over internettet. Det gjorde jeg for 2 måneder siden eller sådan noget. Eller 1 måned, jeg kan ikke huske det. Datoen står her. Jeg tror, jeg filmede et klip. Du kan lige se det her, hvis du har lyst. Ellers så lukker jeg øjnene. Jeg har ligget i min seng hele dagen og tænkt på iskaffe. Og så kom jeg i tanke om, at jeg har smagt iskaffe fra fastfoodsteder, supermarkeder, pistol og hvad mere. Så tænker jeg, hvad så, hvis man bestiller det på eBay eller andet, hvordan smager det så? Så det vil jeg gøre nu. Det er det, jeg skal finde ud af. Og det kan også være, at du er interesseret i det, siden du har klikket på den her video her. Det håber jeg lidt for dig. Ellers er det en nederende blog at se. Jeg har heldigvis mange andre på tapetet. Jeg overvejer at købe den her, den får man også sådan glas med. Jeg gider bare ikke have pulverkaffe, for det har vi også herhjemme. Prøv lige at søge på noget andet. Så der er også noget her. Ice Coffee Original står der. Så jeg skal op og hente i mit posthus. Det kom ikke engang hjem til mig, så jeg skal ikke op og hente i posthuset, men det er fint nok. Så får jeg en lille køretur. Så siger jeg, som om man taber sig at køre, det gør man ikke. Jeg skulle måske have cyklet deroppe i stedet. Jeg har aldrig købt iskaffe over internettet før. Jeg købte det på eBay. Normalt køber man ikke fødevarer på eBay, eller det gør jeg ikke. Personligt. Gud, jeg glemmer at blinke. Oh my Jesus Christ. Folk hader mig for det. Og jeg ved ikke, i hvilket hoved jeg tænkte, det her kunne være interessant. Jeg ved ikke, i hvilken verden hedder det ikke hovedet. Jeg ved ikke, i hvilken verden jeg tænkte, det her kunne være sjovt at prøve. Jeg har aldrig set nogen gøre det her før. Det er også en mærkelig ting at gøre. Men jeg tænkte, det kunne være interessant. Shh. Jeg løber ind og henter det. Her har vi den. Jeg skal hjem så hurtigt som muligt og smage på den her. Jeg er iskaffetørstig. Jeg har allerede dukket en iskaffe i dag, men jeg håber, at det er okay, at jeg drikker en til. Vi ses derhjemme. Er det okay, hvis jeg stiller dig lige her? Du har faktisk ikke noget valg, for det er min vlog og ikke din. Så er jeg hjemme. Sådan her ser den ud. Jeg har pakket den ud. Jeg havde helt glemt, at det var Dunkin' Donuts. Jeg kunne jo forvente hvad som helst, for det er 3 måneder siden jo. Den ser god ud. Eller det ved jeg ikke. Jeg synes bare, indpakningen er meget sjov. Så står der Dunkin' Donuts på. Sådan her ser den ud. Og jeg har acne-creme i ansigtet. Jeg håber, det går. Jeg skal have min iskaffe nu, som jeg har bestilt på nettet. 260 kalorier per bottle. Det er fint nok. Så skal vi hente isterninger. Fordi jeg gider ikke bare drikke den sådan her. Jeg vil gerne have den ned med isterninger. Okay, hvad er der i? Kaffe, vand, mælk, sukker, creme. Cream står der. Ej, det er spændende det her. Det dufter virkelig godt. Vil du dufte? Nej. Me being annoying for 5 minutes straight. Vi henter isterninger. Ej, stripstang midt i det hele. Jeg blev lige nødt til at hente nogle isterning. Jeg tager et shot. What? Wow. Jeg skulle købe flere. Der er en lille chat tilbage, jeg gemmer til senere. Den er virkelig god. No joke, den er virkelig. Det er derfor, at Charlie Emilio altid køber Dunkin, fordi det er godt. Den er sindssygt god, men er den 2 måneders ventetid værd? Find ud af det i næste vlog. Ej, det var sjovt. Hvad hedder det? Hvis jeg købte 4 eller sådan noget af dem, så havde det været 2 måneders ventetid værd, fordi så har jeg masser tilbage og nyde. Men når jeg kun har én, så er sådan lidt, det er ikke det værd at vente på én kaffe, synes jeg personligt i mit hoved. Men det er jo en personlig sag, du bare kan tage med dig selv, hvad du føler for. Den ligner den der baby. Jeg er lidt i chok, fordi jeg havde ikke regnet med, at det ville... Chok. Jeg havde ikke regnet med, at... Godt, jeg kan snakke. Jeg havde ikke regnet med, at det ville være god. Jeg var sådan, okay, den kommer hjem, og så havde jeg den og smidt den ud. Men jeg kan faktisk godt lide den. Det irriterer mig lidt, fordi så bliver jeg nødt til at købe nogle flere. Ej, jeg har ikke rigtig råd til at købe flere. Hvis du vil købe min iskaffe,
Så der er link i beskrivelsesboksen. Joke. Hvad hedder det? Man kan ikke købe min iced coffee endnu. Så det kan du ikke. Hvis du kunne tænke dig at prøve at smage iskaffen, eller hvis du vil købe den eller et eller andet, så er der link nede i beskrivelsesboksen. Og nej, Dunkin' Donuts har ikke betalt mig for at sige det. Selvfølgelig, når jeg kun har 3 følgere. So no reclaim for dem. Jeg synes, den smager godt, så hvis du kan få din mor til at købe iskaffen til dig, så du selv kan smage den, så gør det. Kan anbefales. Men ikke brug din egen penge på det. I don't know. Så hellere tage på café. Det er op til dig, jeg er ligeglad. Der var i hvert fald fri fragt, tror jeg. Var der ikke det? Det kan jeg ikke huske. Don't hæng mig op. Tak. Farvel. Møs. Ingen møs. Når du er 3 år. Hej. Den er lidt cremet i det. Der var noget creamy. Jeg havde ret, da jeg sagde det. Så står her. Serve chilled. Det vil sige varmt. Or over ice. Jeg har valgt over ice. Fordi jeg kan bedre lide, når der er is i. Jeg synes godt, den kunne være lidt stærkere. Prøv at se mig pille næse og snakke i en YouTube-video. Wow. Undskyld. Du piller også næse. So don't tell me that you don't. Den kunne godt være lidt stærkere, tror jeg. Fordi jeg er begyndt at drikke lidt stærkere kaffe. Men den er ikke dårlig overhovedet. Så den får 7 ud af 10. Du skal lige smage den her iskaffe. Og jeg ved, du ikke kan lide iskaffe, men du skal stadig smage den. Gæt, hvilket mærke det fra? Dunkin' Donuts. Ej, okay, det er du har set. Ej, jeg kan faktisk ikke lide den. Jo, du jeg kan. Jeg er ikke så glad på kaffe. Nej, den er eftersmag. Men den er god. Nej, jeg vil give den en 4. Okay, jeg tror, det var det for den her vlog her, fordi nu har jeg jo smagt på internettets iskaffe. Jeg vil gå ind på en værelse og drikke den her. Og se... Keeping up with the Kardashians. Så er det Margrethe.